der bliver kredset om det kvindelige publikum i Imperial. For i dag møder unge Anna Steele for første gang Mr. Grey på det store lærred, når 50 Shades of Grey har verdenspremiere. En af de mange forventningsfulde kvinder, der glæder sig til at se pisken smælde og mærke pulsen stige, er 26-årig Julie Rasmussen. Jeg håber at se, at skuespillerne formår at få den her gnist, den her excitement op på lærredet, som man føler, når man læser bogen. Og Julie Rasmussen er langt fra den eneste, der valgfarter til biografen i dag for at se dramaet mellem tidens hotteste fiktionspar udspille sig. Faktisk har 68.000 danskere sikret sig en billet til filmen allerede inden premieren. Det er helt exceptionelt. Vi skal op i meget store film som Ringenes Herre og Hobbiten-film, før man ser så stort et forsalg. Filmens popularitet kan skyldes, at Mr. Grey udfordrer kvinder verden over til at gå på eventyr i deres egen seksualitet og tale åbent om det. Det mener anmelder Katrine Hornstrup Yde. Jeg tror, det har noget at gøre med, at man gerne vil have en kollektiv samtale om sex og hvordan lyster fungerer, hvordan liderlighed fungerer på alle mulige måder. Mr. Grey will see you now. Fantasierne om Mr. Grey blusser op, fordi han både rummer det brutale og det omsorgsfulde. Han er ikke bange for at vise, at han har behov for dig seksuelt, men han beskytter dig, og han er måske lidt damaged, så man prøver, jamen, man tror, man kan redde ham eller ændre ham eller noget i den stil. Så jeg tror, det er lidt enhver kvindes drøm. Og det er Katrine Hunstrup Yde enig i. Det paradoksale i både filmen og bøgerne, at han også bliver et kærlighedsobjekt, ligesom alle mulige andre mænd, som på en eller anden måde langsomt bliver omvendet af vores hovedperson til ligesom at tro på kærligheden og miste kontrollen selv. Aftenen lakker nu mod sin slutning, og Julie fordøjer filmens indtryk. Så tager jeg en oplevelse med mig, som jeg også fik, da jeg læste bøgerne, og det var spændingen, og man får gåsehud. Men om Julie selv skal hjem og finde pisk og bondage frem, forbliver i det uvisse. Det ved jeg ikke, det er ret sent, nu er jeg meget træt, og skal op i morgen.